Jo, jeg finder lige spanden. Men Hey, jeg tabte noget på gulvet. det er svært, når... Come on, Marianne. Jeg lægger jo ikke mærke til, om folk dør jo. Kom on. Not my job. Ej, kan jeg åbne majs. Ej, dig, man. Kom on. Midten. Godt kald. Sådan, Tantula, mand. Men han kan jo ikke. Nå. Min goat. Jeg tog luren. Yes. Vi har søst lagt noget lort. Og man ikke skal bruge pladsen længere. Ja, det er bis. 2, 1, move. 2, 1, move. 2, 1, løb. Frontals ind i Firestorm. Der er et lille hul til Mythic Soken her. Spred ud. Defensive. Pas på frontals. To, en, move. 2, 1, move. Og Efter et push. Move igen. ærgerligt, du ikke kunne få lov til at skubbe ham i hele det der move face der, i stedet for. Altså, vent dog med at flyve op. Første sæt. Andet sæt. Immunity. Og Blazes, pas på. Ikke dø. Det føles meget bedre at soak orbs, der. Jeg ved ikke, om de har lavet noget ved dem. De har bare ikke... Orbsen er bare ikke 1000 ms længere, dude. Vi spiller side, når vi kommer igennem. Side. Pas på frontal. Klar med stor defensive til Firestormen. Se jeres linjer. Gør klar til cirkler. Det er din speed her, Asger. Cirkler om 3, 2, 1. Go. 2 og 2. Og break. Og ads. Pas på jeres linjer ud af her. Ikke at ramme nogen ads. En grip. Og vi er bare direkte på Fyrak Mos. Så passer I lige på jeres blazes her. Ikke at ramme adsene. Fuck, man! Og vi går igennem. Vi ser lige, Ja. hvor vi spiller henne. Spiller måneside. Firestorm, pop defensive, ikke ram ads. Et af browns. En Vi er ramt. klar til cirkler. Vi skal have gjort noget ved det. Kan vi gribe Ja. en ind? Cirkler om 2,
1, cirkler Jeg går og stopper den. Ja, nice. og break. Ja, jeg kan follow op. Og at. Pas på jeres linje her, ikke at ramme 3. Der er en mere langt ude, som er blevet En langt ude. Kevin, kan du blast efter? Åh, Eller Matt det er blast? godt. 2, 1, grip. Vi burde kunne... Jeg kan vi ikke få den prøver. længere ind. Prøv det. Vi prøver, ja. Næste sæt ads, der skal være 2 grips, hvis vi har, og et... Nej, jeg ved ikke, om vi kunne rescue klar. Jeg har grip. Har Gandalf? Ja, jeg har sgu. Vi skubber Fyraka, bare cleave Ancienten. Jeg ved ikke, om den gør så meget. Ikke ramt Vigtigt, træet her. Rammer ting her nu. Vi skal have nogle grips på de ads her. Ja, nice. Very nice. Men det er ikke lidt samme scenarie som før. Nej, vi har... Nej, vi har lidt mere. et af det ekstra. Den cooldown. Vi burde have... Og pas på linjer. Hvor træet her. Så tager det asshole gaming der, mand. Er du sunshine? Ja, nej, du har det hele. Kom nu frem. I fucking der. Så team, fokus. Ja, måske. Okay, fokus. Jeg træder ikke her. Jo. Fuck. Eller hvad? Nej, vi lever. Vi spiller. Hold Ja. det var close. Tag seeds. Alle spiller venstre side. Alle spiller venstre side med seedet. Pas på Breath. Ind i Blazes. Hvad skal speed her? Og Firestorm. Alle ud venstre side med Firestorm. Så får vi lige et sæt Blazes, inden vi går op. Blazes. Husk pools. Og så op. Pas på poolsene. Det er tank og det er Echo, der ligger. Pools her. Nej, jeg kunne. Og op og læg. Og Echo så smider også bare dit. Super. Så spiller vi alle højre side op på orange. Jeg tager her, Patrick. Kommer et Corrupted Seed om 4, det tager tanksene. Har du speed, eller skal jeg lægge Jens? Man har husket sin second pot også. Vi får Riffle. Ja. Ind i Blazes. Og efter de her Blazes, så er det Firestorm. Vær gode positioner her. Top højre med Firestorm. Go. Det så jeg godt, det der. Og så Blazes. Pas på. Efter Blazes går vi op. Der kommer Pools på vej, og Kev dropper. Pools kommer her. Gate. Læg og gate ud. Vi spiller bund højre. Der kommer et bad seed, der tager Kevin. Det spawner. Den spawner der. Kom. Så er der Breath. Ind i Blazes. Jeg har speed igen. Og Nu- nu Firestorm. Ud til kanten med Firestorm kommer her. Go. Så får vi Blazes. Inden vi skal op og lægge det sidste seed. Jeg ligger her, du Pas på pools. Der kommer Ja. lige pools på vejen. Jeg lægger det nu, Chuck, ikke? Så tager jeg det. Jo, her. Jamen, Og op det og drop. du for late. Og så trækker I bossen. Helt ned i bunden. Dropper her, ikke så? Nu går det går det jo. Hvem tager det sidste side? Det tager du bare selv. Kevin? Reiko. Ikke mig, dig. Nej. Jeg kan ikke se Jeg skal det. ikke have det. Jeg kan ikke. Det er ikke spawnet endnu. Nej, det spawner her. Spawner på maxene, lige under bossen. En, der lige samler det op. Så får vi Briffle. Ind i Blazes. Så stille med Blazes, så. Og så får vi Firestorm. Bare kom ud til kanten. Nej, det er vanvittigt set, jeg er Kæft, den nem boss. Ej, hvor er du vild, Marker! Ej, hvor er du vild, Marker! Jeg hiver mandet. Det er hiver til mundet. Skal man ikke lave quizline for øksen mere? Aha, keep. Ikke Jo, på du Mythic. Lol, jeg fik den bare straight. Nej, du skal stadig lave den. Nej, du skal Ej. lave den. Nej, han skal da ikke. Jo, Jeg har ikke for at stats den bare på, jo. straight. Oh my god, for Den mig. er sgu da stats på, den er sgu da god, mand. En Nimbus. Vi havde manglet godt nok lidt damage. Det var faktisk ved at være Okay, så tæt på. fuck sake, man. Ja, ved det. Videre tilbage. Okay, Kato, kom nu. Velkommen tilbage,